I 1976 gik alting lidt langsommere. For eksempel var jeg den sidste i byen, der fik at vide, at min mor var død. Min far og min storebror var bedre til at sørge, end jeg var. Det var byens drukkenbold, der fortalte mig sandheden. Det var noget med din mor, Martin. Hun var den smukkeste kvinde i byen. For nogle gange så har du kun dig selv at stole på. Ikke om man overhovedet bliver spurgt, og så skal hun ho-ha i vilde dyr begraves her. Hvorfor skal hun ikke samgraves som os? Fordi I ikke er døde. Jeg ved kraftedeme ikke, hvad ham Gud han har gang i. Han skulle have nogle tæsk. Jeg har taget noget sjovt med til dig. Ja, tak. Ja, det er Magnus sgu bare. Vi synger den sang, som Maja har holdt allermest af. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad den sang hedder. Det der med opdragelse, det har jeg overhovedet ikke forstand på. Kan vi ikke blive enige om, at fra nu af, så er vi tre voksne, der tager ansvar for os selv, hver især. Godt, dreng. Hold med dansen. Jeg har lyst til at gøre det rigtigt med dig. En dame hedder Jytte, så giver man en skilling, så er den potte ude. Og jeg er en mand. Det er hvorfor. Du måske gerne have en lyder som mor. Hvad, Martin? Jeg har ikke rigtig fået spor til dig her på det seneste. Jeg kommer så med Christine. Lykke! Vil du være det, at vi alle sammen prøvede det her, ikke? Undskyld, har du kastet? Egentlig ikke.